Efter et godt samarbejde med inddragende dialog har Ishøj Lærerkreds og Ishøj Kommune nu forhandlet en ny aftale på plads for lærernes arbejdstid og opgaver. Lærerne i Ishøj er blevet enige med Ishøj Kommune om en ny arbejdstidsaftale, og tirsdag den 2. marts blev aftalen godkendt af et samlet byråd. Aftalen sikrer blandt andet forberedelsestid og øget fleksibilitet i planlægningen af opgaverne, og det har været et vigtigt punkt for lærerne under forhandlingerne.